Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag, der har jeg fået en god idé. Og det er at tage ud på Sorø Discgolfbane ved Sorø Gymnastik Efterskole og prøve de nye hul 17 og hul 18, for dem har jeg ikke prøvet endnu. Der er gået lidt tid siden sidste video, så det er jo spændende at se, om jeg stadig kan finde ud af det. Det bliver så fedt i den her video, fordi at jeg har fået lov til at låne nogle droneoptagelser af efterskolen, af alle hullerne her. Så det bliver ikke bare mine videooptagelser, det bliver også nogle droneoptagelser af alle hullerne, så I rigtig kan se, hvordan de er formet og hvordan man skal kaste. Jeg kan selvfølgelig ikke love for, at min kaste går til tidsskabet, men I kan i hvert fald se, hvordan det skal gøres. Så lad os bare komme i gang. Vi starter her på et ordentligt omgang af et hul 1, og så lad os bare se at få kastet noget plastik. Her på hul 1, der handler det egentlig primært bare at komme så langt, som du overhovedet kan, i en lille linje mod kurven. Hullet er 138 meter, ifølge det skilt, der står her på tien, så det må vi jo gå ud fra. Og da jeg skal have bidt så meget distance af som overhovedet muligt, så kaster jeg min længstflyvende disk i tasken på nuværende tidspunkt, hvilket er min Cloudbreaker. Så lad os se, hvordan det går. Nu kommer jeg lidt op af fairwayen, når vi er kommet op til mit drive med min Cloudbreaker. Jeg tror umiddelbart, at vi ligger på omkring de 118 meter, hvilket vil sige, at der må være 20 meter tilbage fra kurven. Så lige omkring cirkel til cirkel 2, til udkanten af cirkel 2. Så det burde jo godt kunne få et lille bud for Eagle med et jump putt. Jeg putter med de nye Latitude Royal Fates. Så kommer vi her til mit dejlige spotforsøg. Det er en super nem birdie. Hul 2, 57 meter. Dejlig nemt par 3 hul. Ser det ud til at være. Det skal dog siges, at gappen her er rimelig svær at ramme, og det er lidt sådan et spray and pray, eller som vi siger på dansk, hug og håb. Her på det her hul, på hul 2, der kaster jeg min tactic. Det så ud, som om jeg fik lov til at blive lidt heldig på det kast der. Og som vi går op ad fairwayen her, så kan vi jo så se, at jeg faktisk fik lov til at blive ret så heldig her på mit kast. Jeg fik et rigtig dejligt kick, som resulterede i, at min tactic ligger lige i kanten af cirklen. På det hul her, der er noget rigtig glupsk OB lige bag ved kurven markeret af de hvide pæle. Så det vil man jo helst gerne prøve at undgå. Så det vil jeg give et forsøg. Hul 2 er lidt svært at filme for mig, men så er det jo derfor, det er så skønt, at vi har de droneoptagelser fra Sorø Efterskole, som vi har. På hul 2, der vil jeg anbefale for en højrehåndsspiller en noget overstabil forhånd, en lille flexlinje ned omkring hjørnet. For mig på tien her, er det en Innova Star Firebird. Som I kan se her, så fik jeg ikke givet den helt nok power, og endte altså ind i roughen til højre på fairwayen. Lidt for tidligt. Så nu bliver det til at skynde mere. Så nu kommer det til at handle om at scramble for et par. Der er en lokal fairway, eller hvad man siger, fairwayen på næste hul, ligger herinde ved siden af. Så der kan man med fordel kaste ind. Nok. Så kommer vi frem her til mit andet kast, som ender den på den lokale fairway. Det gør jo ikke noget, fordi jeg ved ikke, om I kan se det, men lige inde der bag den der trælinje, der står kurven. Så det er ganske nemt. Lille pitch-up til højre for kurven. Det burde være til at kunne give et par. Det var godt nok lavt. Og hvad er det dårligt? Det
Hul 4, 61 meter. Tunnelskud direkte op igennem. Og så står kurven en lille smule ind til venstre. Det oplagte her nok noget midrange for de fleste. Noget fairway driver. Men her der kaster jeg min Innova Rikawa Soggy Gris. Min Air Pro. Så beder vi til, at jeg rent faktisk ramme gappen i dag. Det har knedet lidt på den sidste måde. Den var der. Den var bare alt for langt på ham. Så. Men man rammer gappet, det er man glad for. Jeg vil lige hilse at sige, at jeg havde ret, da jeg sagde, at jeg var kastet for langt. Altså, kurven står der. Og på det her hul er der en rimelig generøs backstop, men den er alligevel 15 meter for lang. Det efterlader mig så med et lille comeback pot, kan man sige. Sådan hedder det her. Glimrende. Hul 5. 60 meter. Hullet er defineret på den karakteristiske stenvæg, som ligesom danner hullets ø, som man skal indenfor i første kast. Ellers så er der dropzone på rød tee. Den røde, den dropzone, tænker jeg ikke, jeg har lyst til at vise jer. Så jeg prøver at undgå det ved at kaste en overstabil disk. I det her kast, der kaster jeg min Air Pro Gris. Det bliver spændende at se. Og jeg er simpelthen så svineheldig, haha, no pun intended, at min gris den blev lige akkurat inden for stenvæggen. Det er jo super dejligt, så behøver jeg ikke vise jer dropzone i dag. Stadigvæk et rigtig skræmmende pot til den elevated kurve. Hul 6 er banens par 5 hul, med en triple mandatory og en sjov måde fairwayen den er lavet på, så er det her et rigtig svært hul. Jeg ved personligt, at jeg averager lige omkring 5,7 på det her hul, så en birdie hoved føles virkelig fedt, et par føles rigtig fedt og en bogey føles normalt. For mig tror jeg, at det er noget forhånd fra teamet, og satte på et lille skib nede i åbningen. Og forhåbentlig ligge på den anden side af rød season landing. Her der kaster jeg noget overstabil fairway driver. Det her det er min S-line lone hagl. Og forhånd, det er jo ikke min spidskompetence. Så I må sgu lige bære over med mig. Bare være langt nok. Det bliver spændende at se. Jeg tror ikke helt den er langt nok. Men man har lov at håbe. Ikke bare var det her drive langt nok. Det ligger faktisk rigtig, rigtig pænt til at angribe cirkel 2 i andet kast og have et look for eagle. Det er nok meget optimistisk chat, men vi tager den. Så jeg udenbart tror, der er en lille smule modvind herude. Bare så vælger jeg at gå med min cloudbreaker, da det er den disk. Ja, et, der flyver længst i min taske, og to, så tror jeg, det er den, der vil fighte den modvind, vi har herude allerbedst. Nu vil jeg prøve. Der er ikke sådan et super godt tilløb her, så det bliver sådan lidt et skråt tilløb med et forsøg på et, med vilje griplock, så den ryger ud på den rigtige linje. Jeg
tror jeg så, at jeg footfallet fuldstændig sindssygt. Jeg tror, jeg enten så fik jeg skubbet til disken, eller også, det må vi lige se på videoen, eller så må give jer sådan en viber. Mens jeg går ned ad fairwayen hernede for at finde min cloudbreaker, så vil jeg lige sige, at det er super fedt at være i gang med at lave videoer igen. Jeg er lidt ked af, at der er gået så lang tid, men en blanding af dovenskab og studiestarter, der er sgu mange undskyldninger der. Men jeg er super glad for at være ude igen, og jeg er virkelig glad for, at der er nogen, der gider at se det og har skrevet til mig, om der snart kommer noget nyt. Nu er jeg faktisk kommet til mit drive, og jeg har kigget på videoen. Jeg ved ikke, hvad reglen er faktisk. Jeg rører faktisk først til disken, efter at jeg har sluppet mit kast. Men min fod, jeg var ligesom vippet foden, og så skubbet til den. Jeg ved ikke, hvad reglen er her. Men nu er vi kommet til mit drive. Og det ser jo faktisk ganske fornuftigt ud. Jeg vil skyde på, at jeg ligger i en 25 meter væk eller sådan noget. Man kan være grådig og give den et bud, men jeg kunne også godt finde på at spille den sikkert og tage den nemme birdie. Jeg har truffet den modne beslutning. Det er at give den et lille hejserbud derude til højre med min taktik på en forhånd. For ligesom at, også når den rammer jorden. Jorden er lidt hård derinde, så den kan godt trille rimelig nemt, hvis det er, ja, hvad skal jeg sige, hvis det er en af de dage, så kunne den godt finde på det. Ikke min bedste effort, men den er der. Som det ser ud på, at det her jo umiddelbart være et tab ind for en bogey, ikke? Men den er der på. Det er altså en sjælden birdie, der hører til her på banens par 5 hul. Mega fedt. Hul 7 på Sorø discgolfbane er et rimelig glupsk tunnel shot. Altså forstået på den måde, at bag ved stenvæggen hernede af, der er altså out of bounds. Og en uheldig kick kan faktisk rive dig OB rimelig hurtigt. Her vil jeg anbefale at kaste noget putter eller noget midrange. Der er OB bag kurven lang, men du skal godt nok langt for at gøre det. Så ace runnet her er i spil. Her der kaster jeg min R-Pro Gris. Min lille svin. Så er det altså bare at håbe på, at den blev inbounds, fordi jeg ved ikke, hvor høj stenmuren er dernede bagved. Vi håber. Shit, hvad det kunne altså være lækkert. Jeg nu bevæger mig forbi kurven. Kan man lige præcis skimpe min gris, som ligger der? Præcis lige præcis inbounds. Og det er jo super lækkert. Nu har jeg et rimelig langt bud for en birdie. Vi er ikke på hold 18, bare væk. Det er, vi har genbrugt nogle af de gamle kurve. Ja, sidder der sgu i dag i pot der. Det er virkelig nice. Hul 8 her på Sorø discgolfbane er et 130 meter langt par 4 hul med to indgangsvinkler. De er markeret af de to birketræs pæle, man kan se dernede, som begge to markerer en sti ind. Her der kaster jeg min bottom stand destroyer, fordi jeg gerne vil lige ud lige omkring sådan ungefær 100 meter, og så skal den altså hårdt fade ind til venstre, fordi jeg vil gerne ind i åbningen. Det er aggressiv play, man kan også bare kaste straight med noget midrange, men det går skide godt, så jeg har jo slag at give af, kan man sige. Og man skal altså lige passe på de her, lad os lige være at note det, fordi det er ret nemt at komme til at få sat fodet her, og når man så følger igennem, at din fod bliver siddende. Pas på jeres knæ, folks, når I har ude at spille. Jeg ved ikke, hvornår de får T-pads, men jeg er sikker på, at jeg ikke er den eneste, der synes, det bliver fedt, når de gør. Kan ikke tale os fra det? Vi skal også passe på at glide. Det ser faktisk okay ud. Det er jo sådan der, man gerne vil ligge i det safe play. Til trods for mine strabasser på tien, så har det faktisk lykkedes mig at kaste lige til åbningen her, hvilket jo giver en mulighed for et birdiebud. Og det er et lille layup. Jeg tænker umiddelbart, at det bliver et layup med min overstabile duckdick. Ja. Det
Jeg ved ikke, om I kan se ham. Der løber lige en ældre herre rundt i arbejdstøj. Jeg ved ikke, om de har arbejdsdag herude i dag. Hvis de har det, der er bare pissefedt, at de vil stige ud og lave cheeseburger. Det er godt lille, faktisk. Der tror du ikke noget med, at banen var lukket? Som I kan se her, så er de faktisk i gang med noget konstruktionsarbejde. Det er da virkelig lækkert. Det betyder nok, at der skal til at laves nogle tisteder herude. Og det glæder vi os da mega meget til. Det her, det er jo et ret interessant leje. Og I må lige undskylde motorlarmen, men de er jo altså ved at bygge tisteder herude. Ja, det her, det bliver lidt uortodokst. Jeg beklager. Ah! Vi er derude. What? Som det ser ud lige nu, der er desværre nok nødt til at springe hul 9 og hul 10 over. Og det er på grund af, at de er ved at lave de der tisteder, som mange jo har bedt og tækket om i lang tid. Men det er mega fedt. Det kunne være, at man skulle tage herud en dag sammen med, det ved jeg ikke, en eller anden professionel, så I kan se, hvordan, hvor gode de faktisk er. Til det begynderåret, der kan det måske ligne, at jeg har ret godt styr på det. Så skulle I prøve at se nogle af de rigtig dygtige. Jeg ved ikke, om I kunne have lyst til at se. Det synes jeg selv kunne være en ret fed video i dag at tage med. Så jeg håber, I lige vil smide en kommentar, om det kunne være noget for jer. Fedest. Nu kommer vi snart til hul 11. Hul 11. Som jeg husker det, er det et 168 meters par 4. Det kommer til at stå i droneflighten, så det bliver mega nice. Et rimelig langt hul, og ikke nok med, det langt, når det går op ad bakke. Så er der altså også to mandatories. Den første, den er ikke så gældende for os her fra Gul. Men nummer to mandatory er altså helt oppe ved det bryn, man kan se deroppe. Og bag ved birktræet deroppe, man skal ind igennem de der grusbunker der, som er den bunk stabil grus, de er ved at bruge til at lave tistederne. Der skal man igennem den åbning der, for at kunne komme til konen. Et sindssygt svært par 4 hul, så par er rigtig nice her, bogey er ikke så fedt, men det er selvfølgelig bedre end triple og dobbelt bogey. Så vi prøver. Her på hul 11, der kaster jeg min stabile strike. Det er vigtigt at få givet den nok umf, så den ikke bare hejser ud på stråmarken derude. Fordi så er den sådan altså out of bounds. Dropstolen er rød tige. Lad os se, om ikke vi kan undgå at vise for meget frem af det i dag. Jeg ved ikke, hvordan vinden er. Jeg tror, vi har en lille smule sidevind. Udebart, så ser det rigtig rigtig ud. Ja, det er lige midt i, lige om på den anden side af grusbunken. Jeg skvattede en lille smule, eller mistet balancen lidt, tror jeg. Men stadig 110 meter. Og her ligger den så. Mit bedste bud vil være omkring 45 meter fra kurven. Det her, det er nok et af mine mindst øvede kast. Men engang hørte en klog mand sige, at man skal gøre noget hver dag. Man skal gøre noget hver dag, der skræmmer en. Og i dag, der skræmmer det her mig rimelig meget. Jeg tænker at kaste min gris på en forhånd. Det kan faktisk godt være, det burde være en tactic. Det burde være en tactic. Jeg kaster min tactic på en forhånd. Jeg tænker egentlig bare på at kaste den straight ind over stien, fordi den er så stabil, at den burde komme tilbage af sig selv. Jeg er nødt til at tage en runner, fordi jeg er en absolut tøsdreng, når det kommer til forhåndskast. Jeg vil gerne lige stige banen her. Den er lidt kort. Lidt kort. En my kort. Og nu må jeg skynde mig væk, for nu kommer der en gummiged og samler mig op lidt, hvis jeg ikke flytter mig på den grusbunke her. Og her står vi så med min tactic. Lige akkurat ude for cirklen af, hvad jeg kan måle mig frem til. Så bare sige det som det er. Det er i hvert fald ikke nogen garanteret bølge. Og med den her slope her nede bagved, den er rimelig skræmmende, så det kan sgu hurtigt gå hen og blive til en bogey, hvis ikke man tænker sig om. Modvind. Lad os se, om vi kan få det bedste ud af det.
tænker ikke at jobpot den, fordi det går ned og bakke. Sæt dig ned. Nej, se det der snakker om. Okay. Jeg må bare se, på grund af min lille rollaway. Så efterlader jeg altså mig selv med en lille tester. Men det er jo dejligt, at man har fået ind i de der 8 meters kast. Så de bare sidder der efterhånden. Fedest. Jeg er lidt i tvivl om, jeg skal kaste her, men jeg tænker umiddelbart, at jeg kaster min Cloudbreaker. Vi har en lille smule rygbind, og det kunne være rigtig nice, hvis jeg kunne være en lille smule turn ud af den. Det er noget ordentligt umf. Man får lidt turn og en hel masse distance. Så lad os kigge på det. Lige med i fairway. Jeg er lidt tvivl om, hvor langt det er. Jeg tror ikke, det er så langt. Sådan er det. Når man ikke får tønnet en overstabil disk i medvind, så crasher det. Nu er vi så kommet ned til Cloudbreakeren. Det ligger cirka 120 meter hernede af, vil mit bud være. Jeg kan i hvert fald se på min app, at jeg har cirka 60 meter til kurven, ikke? Plus minus 3 meter. Umiddelbart så tænker jeg, at det er noget... burde jo være et forhåndsindspil, men jeg tror, jeg tager noget hvad hedder det, bag. Kaster den straight mod kurven. Måske på en lille Annie ud til højre. Bliv ved. Ej. Det bliver eddermuk med et svært putt, det der. Det kan aldrig nogensinde rigtig komme over. Som I ser her, så er det her ikke skide optimalt. Men jeg skal bare igennem, så der er mulighed for et par. Så. Det bliver bare sådan der. Lige under kurven. Så ligger den jo lige her. Til en tab, en par. På 13 har de humbart lavet om. Det var i gamle dage et par træhul. Et rimelig hard to get par træhul. Nu er det lavet om til et par 4 på 101 meter. Placeringen er stadig den samme. Lige dernede bag ved et meget ikoniske, kæmpe stort sten. Fra hvid er der muligheden at gå ind over med en hejser. Altså, den er der også for gul, men du skal eddermame have noget højde på. Der er en meget stor sø lige hernede, bag ved træerne. Forhånd, genialt. Baghånd anhejser, genialt. Her der kaster jeg min metal flag PD i noget Annie. Og så skal den komme tilbage igen. Forhåbentlig, ellers ryger den sgu i søen dernede. Hold den. Ej, det er okay faktisk. Det kan jeg godt leve med. Jeg må godt have været lidt mere clean lige på, men må det ikke det bud på Judith? Jeg var lige inde og kigge på Judisk, og jeg var inde og kigge op og kigge på Hvids diskal. Altså, det er et par træhul. Det er det. Så er det et okay svært på træhul, nonetheless, men par træ. Så det er altså et bud for birdie og ikke for i. Så kommer vi altså her til min PD, som ligger... lige akkurat inden for cirklen, tror jeg. En 8 meter vil jeg skyde på. Rokkers! Hul 14 fra Sorøbanen. Er et intimiderende hul på den måde, at du skal kaste ind over den her store sø. Og jeg er personligt selv donor af 4 disks til den her sø. Hullet er 84 meter lang. Så det er jo ikke vanvittigt, men det virker meget intimiderende, når man træder op på fire. Og på det hul her, der kaster jeg min Metal Flake T-Bird, som er ret overstabil. En straight line til højre på kurven.
Det var ikke skide heldigt. Jamen, så kom vi til mit super lækre kast. Altså, I kan se, så er der jo slet ikke noget i vejen for det. Jeg kan godt finde på bare lige at pitche ind over. På 15 på Sorø er et par træhul på 60 meter. Vi skal lige ud, og så skal vi til venstre. På det her hul, der kaster jeg min Luna. Jeg har før i tiden kastet min gris, eller min zone. Men jeg har faktisk fundet ud af, at Luna det passer meget godt til det kast her. Den er rimelig overstabil, de her Pixie Lunaer. Jeg blev lige snuppet lidt til sidst deroppe. Men det var fandme tæt på. Jeg skal bare lige lidt mere. Det er nok lige det bedste, jeg kan blive til. Ja, det var ingen fordi det var prængende. På 16 på Sorøbanen er et 83 meter langt par træhul. Vi skal lige ud, og vi skal til venstre for at komme til kurven. Man skal passere pælen i sit drive, ellers så er der retee fra rød, som ligger herover til højre. Umiddelbart for mig, der tænker jeg, at det er min lonehavn PD i en flad linje lige ind over pælen der, som I kan se midt i billedet. Og så lader stabiliteten til min disk til kurven. Det er svært at sige. Jeg kan ikke se helt sikkert, om den bare døde, det røde græsset. Men jeg vil faktisk gerne have haft den endnu længere til venstre, fordi kurven står virkelig og kysser den der OB-linje. Men det bliver spændende at se, når vi kommer derop. Til trods for et ikke så synderligt godt kast, så ser jeg altså stadigvæk mig selv lidt inden for cirklen. Som I kan se, så står kurven ret tæt på hegnet herovre. Der er ikke noget hegn i, men det er nogle hegnpæle. Og nu kommer vi altså til det, folkens. Det her, det ved jeg, at der ikke er droneoptagelse på. Banens nye hul 17. Et 54 meter langt par træhul. Det ser jo lejende lidt ud. Sigt på kurven og kast. Så skal det nok gå det hele. Her på hul 17, der tror jeg, at jeg vil forsøge mig med en flexlinje på en forhånd. Jeg tror, jeg vil prøve at tvinge min firebird ud på noget andet. Og ramme gabet dernede, og så prøve at gøre fairwayen så stor som overhovedet muligt. Det så faktisk rigtig fornuftigt ud. Nu ved jeg ikke, om jeg blokerede kameraet. Det gjorde jeg sgu nok. Det tror jeg, der bliver mit play fremover. Umiddelbart så vil jeg kalde den her firebird for parkeret. Men den er der jo givet endnu. Da det er en ret så hissigt elevated kurve på en overraskende slope for green, eller hvad man siger. Det går i hvert fald meget op ad bakke, det er det jeg prøver at sige, tror jeg. Første gang jeg spiller det, første birdie. Det er en god statistik. Her på hul 18, vil vi gerne have noget distance, vil vi gerne have noget fuld æde her på. Derfor kaster jeg min strike, som har behandlet mig pænt i dag. Vi håber måske, at jeg kunne gå hele vejen til kurven. Det kunne være fedt at slutte af med et eagle-bud. Jeg føler lidt mere. Det har været rigtig pænt, men vi er i hvert fald in bounce. Og her kommer vi altså så til dagens sidste drive. Min hoglap strike. Som ligger lige midt i cirkel 2, vil jeg skyde på. Så der er faktisk jump pot mulighed for eagle. Og jeg skal lige sikre mig, at I kan se kurven, for jeg synes kameraet står lidt skævt på. Lidt lavt, men det er stadig en nem birdie. Og således kommer vi altså til dagens sidste pot. Ja, forhåbentligvis da. Taske på. Oi! Lige kæderne. Det var alt for mig for denne gang. Tak fordi I så med. Det var mega fedt at være ude og lave nogle nye videoer til jer.
I må rigtig gerne skrive ned i beskrivelsen. Eller ikke ned i beskrivelsen, der skal jeg skrive. I skal skrive i kommentarerne, hvad I kunne tænke at se. Om der er nogle videoidéer. Jeg har lidt overvejet at lave en serie, der kommer til at omhandle sådan min vej til at kunne kaste 100 eller 400 fod. Det tænker jeg selv kunne være rigtig fedt. Der er masser af ting at lære undervejs. Altså, jeg kaster nogle gange 400 fod, altså de der 122 meter. Men det sker ret sjældent, og jeg kunne godt tænke mig, at det skete noget ofte. Så jeg tænker, er det noget, I kunne have lyst til at se? Det må I meget gerne skrive ned i kommentarerne. Og hvis I har nogle sjove videoidéer i en bane, jeg skulle tage ud og prøve, eller et eller andet, så får vi det til at ske. Tak fordi I så med, og kæmpe stort shoutout til Sorø Efterskole, som har lavet mig bruge deres dronevideoer til at kunne vise jer den her fede bane. Tak fordi I så med. Det var alt for mig. Hej.